Hej, jeg er Fabian og Pitja, og velkommen til Operation Y. I dette afsnit af Operation Y vil jeg undersøge om NGG i virkeligheden er nørdernes geniale gemmested. For nok er de kloge med deres studenthold, kurser og deres 1153 elever. Men er de virkelig så kloge, som de siger? Det vil jeg undersøge. Vi er nu inde på skolens aflag. Lad os tage et kig rundt. Det her, det er grundskolen. Grundskolen består af 39 klasser, og det her, det er en af gangene. Her hører 0., 1., 2. klasse til, og åbenbart også 8. For enden af gangen ligger børnenes gymnastiksal, også kendt som cirkelhallen. Det her, det er den anden del af grundskolen, hvor de resterende klasser hører til, samt lærerværelser. Lad os prøve at se, hvordan forholdene er i 1.-klasserne. Dette er 9F. Der er låst. 9F var åbenbart låst, Men det stopper os ikke. Lad os tage på besøg i en 6. klasserne. Det her er en helt normal 6. klasse på NGG. men der er noget galt. Prøv at se, hvor forkælet de er. De bør udstille mikro, køleskab og endda elkæde. Nu skal vi ud til kantinen, hvor børnene bruger deres hårdt tjente lommepenge. I kantinen. Det her er så kantinen, den sunde cirkel. Den sunde cirkel, det tror jeg vist ikke, for jeg har allerede spottet sodavand, slik. Så hvis I spørger mig, den usunde cirkel. For at undersøge, om eleverne virkelig er så kloge, som de siger, har jeg været rundt og stillet dem nogle spørgsmål. Og ud fra de spørgsmål vil vi konkludere om, at de virkelig er så kloge, som de siger. Man har et firkantet hus med 4 vægge, som alle vender mod syd. En bjørn går forbi. Hvilken farve er bjørnen? En fly styrter ned. En fly styrter ned mellem grænsen til Tyskland og Frankrig. Hvor begraver man de overlevende? Pas. Hvor mange af hver slags dyr havde Moses med i arken? Nej, overhovedet ikke. 2 af hvert. Tak. En bonde har 10 får. Alle undtagen 9 dør. Hvor mange levende får har bonden tilbage? 9. Yes. Hvad var dagen efter dagen, før dagen efter i går? Hvad var dagen? Prøv lige at mig Hvad var dagen efter dagen, før dagen efter i går? Det var det, der det ved jeg ikke. En bonde har 10 får. Alle undtagen 9 dør. Hvor mange får har bonden tilbage? 9. Nej, han har jo kun 1. Prøv at se, hvor selvfødt Trane er. Vi har nu fået arrangeret et møde med Jan Trane, så nu er vi på vej ned mod hans kontor. Dette er rektor Jan Tranes kontor. Hej Trane. Hej. Hvad synes du om at være inspektør på NGG? Det er verdens bedste job, det kan jeg godt fortælle dig. Der er en halv dag om året, måske jeg er ked af det med, altså, og der er problemer med det, jeg synes, det er dejligt. Bruger I mange penge på at forbedre? Meget. Vi gør det både fagligt, socialt, kreativt. Der er en masse ting, der sker. Ja. Nu bor vi til leje, og derfor bruger vi jo ikke så mange penge på huset, fordi vi ikke ejer det. Der er jo ingen grund til at gøre en anden mand rig. Nej. Så vi bruger det meget på det, der er inde i, og det vil du jo selv også, når vi tager afsted og sådan nogle ting. Apropos en anden mand, der har en idé, så har jeg hørt, at du bruger penge på dig selv, og ikke på skolen. Er det rigtigt? Jeg har ingen kommentarer til Penge det skulle slags altså sige at være... Nej, jeg har overhovedet ikke nogen kommentarer til det slags spørgsmål. Tror vi. Det slags spørgsmål. Ja. Det her, det gider simpelthen ikke at se på heroppe. Har du forstået det? Jeg vil sige ikke længere velkommen her. Cut! Jeg skal mig en panodil. Hvor kæft, hvor gør det ondt, mand. Eftersom Trane har spillet ud af hans grundskole, har vi sendt en mulder op ind for at snakke videre med lærerne. For en snak med Trane er ikke nok.
Vi mangler mere viden, og det skal komme fra lærerne. Hvad synes du om Jens Haren som rektor? Jeg synes, Jens Haren er en god rektor. Han er en fair rektor. Han er en rektor, man kan komme til. Det lyder lidt røvsliggende, men han er en rektor, man kan komme til, når man har et eller andet problem, som man gerne vil have løst. Og så ved man altid, at man kan få et ærligt svar, om tingene kan lade sig gøre eller ikke kan lade sig gøre. Det bliver lidt svært ude på de offentlige skoler, at der skal de igennem skolebestyrelser og en masse andre ting. Men her kan man få et hurtigt svar fra Jens Haren. Det er meget fedt, når man lærer noget andet. Tak. Så. Hvad synes du om Jens Haren som rektor? Jeg synes, Jens Haren er en god rektor. Han er en fair rektor. Han er en rektor, man kan komme til. Det lyder lidt røvsliggende, men en rektor, man kan komme til, når man har et eller andet problem, som man gerne vil have løst. Og så ved man altid, at man kan få et ærligt svar, om tingene kan lade sig gøre eller ikke kan lade sig gøre. Det bliver lidt svært ude på de offentlige skoler, at der skal de igennem skolebestyrelser og en masse andre ting. Men her kan man få et hurtigt. Som man kan høre, tør den her lærer ikke sige sin egen mening, for han er bange for trættes magt. Alle de andre lærere, vores mulighed var at snakke med, sagde det samme. Så vores endelige konklusion er, rektoren er korrupt, læreren er underlagt trættes magt, og eleverne er snart dumme! Du skal slikke mig i min. Kom og slik mig i min. Du skal slikke mig i min. Skal jeg slikke dig i din bare røv nu? Din røv er så vild, hvis et ild til mig selv for den. Og jeg